Hej så, damer og herrer på Gaming Ammunition. Nu er det endnu en gang tid til at spille FIFA Karriere med Liverpool. Og jeg undskylder meget, at der ikke har været særlig mange af de her videoer. Men det er fordi min teknik den har drillet en lille smule. Men nu er det heldigvis op at køre igen. Men jeg spurgte i sidste video, fordi vi manglede stadigvæk en angriber. Så jeg spurgte om, jamen hvem skulle jeg købe? Jeg har så og så mange penge. Det er op til jer. Der kom tre stemmer, og der kom faktisk rigtig mange kommentarer i forhold til, hvad det er, vi plejer at få på vores videoer. Men der kom tre stemmer på Alexander Pato fra, jeg tror han spiller i Milan. Det gør han vist også, måske, tror jeg. Og så kom der seks stemmer på trommevivl. Eller tromme, viv, ting. Drrrr. Neymar, eller Neymar, Neymar. Jeg siger Neymar. Det lyder bedst. Så ja, seks stemmer på Neymar. Så jeg byder lige på ham. Så vi gør en spille, handler og køb spillere. Og så skriver vi da bare Neymar, Neymar. Søg på efternavn. Neymar, så må jeg håbe, jeg har stadig det rigtige, det tror jeg. Neymar. Sådan der. Er vi klar? Vi har 35 millioner, og han koster... Søger. Ja, Neymar, han koster 45, så ham kan vi ikke købe, desværre. Vi mangler 10 millioner. Det er lidt fra, så derfor så bliver jeg nødt til at købe Alexander Pato, hvilket også er fint. Men med 10 millioner, så kan vi desværre ikke købe ham eller byde på ham. 45 millioner, og vi har 35, det er en lidt stor forskel. Så vi byder på Pato. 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 Here we go. Så jo, kan jeg vide hvad han koster? Han koster garanteret også meget. 40, kom nu. Alexander Pato, 45 millioner, så ham kan vi heller ikke købe. Nej, det var da underligt. Nu har jeg ikke tjekket det her før, så det her det er live, fuldstændig live. Vi mangler 10 millioner. For at kunne købe både Neymar og Alexander Pato. Så det vi gør, det er at vi tager den person, der har, var den der har fået tredje flest stemmer, eller hvad man skal sige. Så det kigger jeg lige efter, og så er jeg tilbage. Så er jeg tilbage igen. Fernando Torres var personen, der havde fået tredje flest stemmer. Han havde desværre, eller ja, desværre kun fået to stemmer. Så han koster 29 millioner, så ham vil jeg selvfølgelig byde på. Men I kunne selvfølgelig ikke vide, at de andre kostede så meget. Så jeg byder på Fernando Torres. Hvis det ikke går, så bliver jeg nødt til at lave endnu en video, hvor jeg spørger efter en angriber. Og så skal I huske på, at hvis altså I har FIFA 12, så kan I gå ind og kigge, eller I kan gøre et eller andet. Men jeg har i hvert fald 35 millioner euro. Men vi starter med at byde på Fernando Torres. Han koster 29 millioner. Jeg tror, jeg skal byde... Jeg byder sgu 34. Så har jeg stadigvæk 1 million at gøre godt med. Jeg byder 34. Sådan. Åh, det er spændende. Okay, så vi siger bare fortsæt. Og så må vi da se. Hey! Næste kamp, det er mod... Det der logo, det kender jeg ikke. Jeg ved ikke engang, om det er fra den engelske liga, fordi det er en venskabskamp. Manchester United, SV, transfertilbud. Johnson, ja, de bød på Johnson sidste video. Chelsea, de har afslået. Desværre, så har de afslået. Så det vi bliver nødt til at gøre, det er, at jeg bliver nødt til at cutte videoen her, men jeg skal nok love, der kommer en video meget snart igen, fordi jeg har fået mit teknik til at køre igen. Så det jeg gør nu, det er, at jeg cutter videoen. Og så siger jeg,
Jeg mangler stadigvæk en angriber, og det skal være en angriber, der ikke er en god angriber, men stadigvæk en angriber, der ikke er alt for dyr. Vi har fået en stemme på Van Persie, en på Messi og en på Ronaldo. Så, men skriv en kommentar med, hvem det er, vi skal købe. Fordi jeg bliver nødt til at købe en ny spiller for transfervinduet. Det tror jeg snart, det lukker her i vores Liverpool. Dejlige Liverpool GADK karriere. Så tak for at kigge med. Der kommer meget, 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 meget snart en video igen, efter da jeg har fundet ud af, hvem vi så skal købe. Så tak for at I så med, og have en god dag.